Ellers, der var nogle jyder til stede. Ja, det er vi ikke meget for. Så nogle joviale bundejokkere. Sådan får man tæsk i Valhalla. Det er bare, fordi jyder, jyder, de er meget nede på jorden, men det værste er, at jyder, de blærer sig helt vildt over for andre jyder, når de kommer tilbage, hvis de har været i København. Det er sådan, ja, vi var jo lige smut i København, så det var, vi skød nat, som de siger derovre, det gjorde vi godt nok. Vi var både ude og se på brandbiler, og hvor der prøvede også en af de her sådan, rulletrapper, det var helt vildt. Ej, det var vi københavnere, vi er seje. Okay, der er et sted, hvor vi københavnere ikke er seje, og det er, når vi kommer ud i naturen. Vi aner overhovedet ikke, hvordan vi skal opføre os. Der går totalt amatørbiolog, eller sådan noget Date Attenborough-ting, ikke? Vi når lige at komme ud i naturen, ikke så? Der skulle være et dyr i neden, er der ikke det? Nej, se derovre, det der, det er sgu da sådan en i det der, det er sgu da sådan, den her sgu da, det er sgu da sådan, kæft med kraften, du står i virkeligheden, mand. Eller hvis det er det æren.